Skønt ser det ud, det økologiske landbrug. Og det er ikke så sært. Mudder under klovene, frisk luft i trynerne og ingen trange bokse. Siden økologien blev præsenteret i Danmark først i 90'erne, har danskerne med stigende interesse grebet ud efter det økologiske kød og andre varer med det røde økomærke. Det står for bedre dyrevelfærd og miljøhensyn. Kvalitet vil jeg godt sige på os, ja. Det har noget med miljøet at gøre, og så også selvfølgelig sund mad. Men der tager forbrugerne fejl. Selvom økologi har mange positive sider, så er det ikke kun sundt for miljøet. Det viser en rapport fra 2007, lavet af blandt andre Sveriges Landbrugsuniversitet. Herhjemme gælder samme problem, bekræfter det danske landbrugsministerium. Men det er der ikke nogen, der gør forbrugerne opmærksomme på. Det vender vi tilbage til senere. De seneste 10 år er antallet af økologiske svin i Danmark steget med over 400%. I 1997 sprang landmand Brian Holm med på den bølge og vendte dermed traditionel svineproduktion ryggen. Jeg skiftede til økologisk landbrug, fordi jeg slet ikke kan lide kemikalier. Og så synes jeg også, at grisen havde for lidt plads. De positive ting ved økologi, synes jeg især er det, at vi arbejder med naturen på en mere bæredygtig måde. Al landbrug er indgriben i naturens orden, men økologien synes vi på en måde er den mindste indgriben i naturens orden. Men den økologiske svineproduktion forgriber sig i den grad på naturen, når det kommer til kvælstofudledning. Den svenske rapport beskriver miljøforureningen fra økologiske slagtesvin, der lever både inde og ude. Præcis som Brian Holms mere end 3.000 økologiske svin på Ulveholdgård ved Vejen. Det er tid til fodring, og det er her forureningen begynder. Forureningsårsag nummer 1. Alle grise får foder med proteiner, der indeholder aminosyrer. Det er kroppens byggesten, og de er nødvendige for både mennesker og dyr. Almindelige grise får foder med kunstige aminosyrer, der gør, at grisene ikke skal have så meget foder for at få det rigtige antal byggesten. Det må økologiske svin ikke. De får i stedet naturlige proteiner, som de skal spise flere af for at få den rette mængde byggesten. Og da proteiner er kvælstof, betyder det i den anden ende, at økologiske grise indtager mere kvælstof og udleder mere end de almindelige. Hanne Damgaard forsker i svineernæring, og ifølge hende er der også 2 andre grunde til, at økologiske svin forurener med mere kvælstof end de almindelige grise. Forureningsårsag nummer 2. Den økologiske gris normalt æder mere foder, og det gør den, fordi den har brug for mere foder i forbindelse med, at den skal holde sig varm, og den bevæger sig osv. Så dens vedligeholdelsesbehov er større end hos en konventionel gris. Og det betyder også, at man vil få mere kvælstof ud med urinen og den faste gødning, og så er vi igen over i den her søjle. Forureningsårsag nummer 3. Opstaldning af dyrene er anderledes, så de opstaldes udendørs, og det kan så i sig selv også give anledning til, at ammoniakfordampningen bliver større. Ammoniak er et kvælstof, og selvom naturen har behov for en vis mængde kvælstof, er for store mængder fatalt. Både for det danske planteliv, men også for dyrelivet i søer og åer, hvor for meget kvælstof kan forårsage iltsvind, når det igen lægger sig på jorden efter fordampningen. Et økologisk slagtesvin udleder lige så meget kvælstof som 4 traditionelle slagtesvin. I Danmark er der omkring 82.000 økologiske svin. De forurener altså lige så meget som 330.000 almindelige svin. Tilbage ved køledisken er forbrugerne overrasket over den oplysning. Det lyder meget mærkeligt i mine ører. Ja. Det kan jeg ikke forstå. Simpelthen. Ja, det er sådan lidt af et chok for mig at høre det der.
Det overrasker mig da. Ja. Jeg troede, det ligesom hang sammen i et hele, ikke også? Og det på alle måder var til bedre gavn for miljøet og det hele taget. Jeg forbinder økologi med noget, der er bedre rent dyrkningsmæssigt end det andet. Derfor kan jeg ikke forstå det. Forbrugerrådet mener, at de økologiske landmænd skal være helt ærlige om deres produktion. Forbrugerne har en forventning til den økologiske produktion om, at den udmærker sig. Den er simpelthen bedre både i forhold til miljø, og den er bedre i forhold til dyrevelfærd. Og den mission, om man så må sige, må man jo ikke svigte som økolog. De skal være åbne omkring både de gode og de dårlige aspekter, der er af det. Men de negative sider fremgår ikke af Økologisk Landsforenings hjemmeside. Foreningen er et fællesskab for landmænd, forbrugere og virksomheder, der vil styrke økologien i Danmark. De skriver på deres hjemmeside, at målsætningen for det økologiske jordbrug er værne om vilde planter og vilde dyrs levesteder. Endvidere står der, i direkte modstrid med sandheden, de økologiske bedrifter har mindre risiko for forurening med kvælstof. Jeg synes jo, det er jo sådan lidt et billede med modifikationer. Det er jo ikke helt reelt, hvis det er sådan, så det faktisk forurener mere at producere økologiske slagtesvin. Så det synes jeg er ærgerligt, hvis man giver det overordnede billede. Der kunne da godt være en lille note, som siger, undtagen for slagtesvinene. Det vil være mere i overensstemmelse med sandheden efter de data, I har forelagt her. På Christiansborg er Christen Tovborg SF's ordfører for blandt andet fødevare, landbrug og fiskeri samt dyrevelfærd. Og jeg tror ikke, at forbrugerne er særlig meget klar over, at det ikke er, at der kan være problemer i svineproduktionen. Og det har jeg jo sagt, det er der. Altså, der er en større udledning. Og det synes jeg, at man skal gøre noget ved. Altså, jeg synes dels, at man skal gøre noget ved det videnskabeligt, så vi kan komme væk fra det. Og dels så synes jeg, at man skal oplyse om det. Hos Økologisk Landsforening indrømmer de, at der er problemer. Vi erkender, at der er ting, vi skal gøre bedre, og der er steder, hvor økologien har, kan man sige, opgaver, der er større, end vi lige har regnet med. Og foreningen har selv et bud på, hvordan de kan fortælle forbrugerne om alle aspekter af økologien. Jamen, det vil vi jo ved at få de ting ud på blandt andet hjemmesiden. Men det kræver jo, at vi skal ligesom have den viden helt tilgængelig, og når den er der og bearbejdes, så er det jo vores opgave at få den informeret ud. Så det kan vi godt forvente os i fremtiden? Ja. Jeg synes, man skal være redelig i sin oplysning, og det er altså også det indtryk, jeg har af Økologisk Landsforening. Og er der en smutter her, så skal de se at få det rettet op. Jo før, jo bedre. På Ulvehøjgård er Brian Holm bevidst om problematikken. Han har lige bygget en ny stald til sine slagtesvin, der begrænser udslippet af kvælstof til naturen så meget, som den økologiske produktion tillader. Det er klart utilfredsstillende, at vi udleder 4 gange så meget kvælstof som konventionelle landmænd. Og det er også noget af det, vi skal sørge for at gøre noget ved. Og det har vi også allerede taget initiativ til at forbedre her på gården. Men løsningerne er generelt svære at finde, fordi der helt grundlæggende er tale om et dilemma mellem dyrevelfærd og miljø. Hvis man skulle begrænse udslippet af kvælstof yderligere, så ville det nemlig betyde, at svinene skulle holdes inde. Betragter man det økologiske landbrug som en helhed, udleder det en smule mindre kvælstof end det almindelige landbrug. Men ser man som her udelukkende på den økologiske svineproduktion, så forurener de væsentligt mere med kvælstof. Men får det forbrugerne til at lægge det økologiske svinekød tilbage i køledisken? Nej, det tror jeg faktisk ikke, fordi igen, der tror jeg, det vil være dyrevelfærden, der vil vægte højst. Jeg mener stadigvæk, at der er noget, der tiltaler mig, som gør, at jeg vil købe økologi. Så jeg har jo selv børnebørn. Det er dem, der skal overtage verden efter os. Så de siger sig selv. Selvfølgelig vil jeg bringe det i overvejelse.